dag, holdt du fast, ligesom du plejer, når du laver sådan noget? Ja, jeg tror, at du også kan starte med døren, ikke? Du må have et sjov i
stærkt i det. Hold det tempo der. Godt, Ditte. Og så fire minutter igen her. 11, siger jeg. 11. Og træk vejret. To minutter, det er det. Mega godt, det der. Time, halvandet minut. Kom så. Sådan der. Skal du bare have det smags. Kom så. 1 minut og 15 sekunder. Kom nu alle 15 dit. Kom så. Sæt dig fem, og så ned og slap af. 1. Et minut. Sådan der. 8. Kom så. Kom så. 50 sekunder, Ditte. 9. Kom nu. 10. Nu retter det. Kom så. Nu. Hold dig fast. 11. Kom nu. Kom så. 4. 12. Kom nu. Godt, Ditte. 13. Kom nu. 30 sekunder. Yes. Godt, Ditte.
20 sekunder. Kom så. Kom igen, Ditte. 10 sekunder her. Og 5, 4, 3, 2, 1, og tid. Logistik. Ja. Det er ikke at svede. Hvis jeg må gøre sådan her, ikke? Vi har ikke stoppet det. Det er ikke kommet at stoppe computeren. Jo. Bare træk på den der. Der er sådan en stop-knap.